Var jeg ved at være helt nervøs, da Peter han øh, dukkede op med, med vand til alle sammen. Han var ved at komme med nogle hentidende tydninger før, Prædiken også, øh, fordi at øh, han mente, at der skulle være kaffe øh, til undervejs. Så hvis der er nogen, der føler sig ekstra meget trætte, så må I jo hente en kop kaffe. Eller så er jeg ved at tro, at det var for at bløde Prædiken op, hvis den blev for tør. Men øh, jeg kan jo lige starte med at tage en sip her, så det vil være, det hjælper lidt. Ho, ho. I Johannes 3, 16-17, der står der nogle ord. Og øh, der er nok mange af der kender de her ord. Jeg tror faktisk ikke engang, at man nødvendigvis behøver at være frelst eller en kristen øh, for at næsten at kende det her. Fordi det er citeret igen og igen og igen. Men øh, jeg oplever igen og igen at blive mindet om det her fordi der er en sådan kraft i det her, og en øh, så meget liv i det her. Og øh, når ting de bliver sagt rigtig mange gange, så øh, kan man næsten få den her fornemmelse af, at øh, man, man, man hvad kan man sige, det mister jo ikke sin kraft, men, men vi bliver ligesom vant til det. Det svarer lidt til, at man øh, har kørt i en gammel skoda. Nu skal jeg også passe på at sige, man kører i en gammel bil. Og man får så en ny... <laughs> og til at starte med, synes man bare, at det er lækker, og duften den er der, og så videre. Og man behøver ikke have en, en wunderbaum op derinde for, at, at det hele det ligesom er, er til at holde ud. Uh, men efterhånden som tiden den går, så vender du dig også til den nye bil. Du kommer stadigvæk fra A til B, uh, og du tænker jo ikke så meget over den gamle. Uh, så de her gudsord, som er, hvad kan man sige, brugt tit og citeret tit, de, hvis, hvis du engang imellem synes, at, det her det har ikke helt den kraft, som det havde engang, så dyk ned i det igen, og så opleve hvordan det, det fornyer dig. for dem her, som er opvokset med søndagsskole og så videre, der er mange af de her skriftsteder, de, de, er virkelig bare gode at tage frem igen og igen, fordi der er liv, og der er kraft i det her. de er ikke brugt i søndagsskolen, fordi at det er mindre værd, tværtimod. Men nu skal vi lige Hør det. Johannes 3, 16-17. Gud elskede nemlig verden så højt, at han gav sin eneste søn, for at den hver, der tror på ham, ikke skal gå fortabt, men få det evige liv. Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden gennem ham kunne opleve frelse. Og når Gud han sender sin eneste søn... Og hvis man går ind og ser sådan lidt I Amplified, så i oversættelsen Så kan det også lyde sådan, at Gud han sendte sin eneste søn En, der, altså hvad kan man sige Jesus han, han var unik Han er unik, der var ingen som ham Så, så hvad kan man sige Gud han var villig til at ofre. Der var ingen andre, der kunne gå ind og gøre det her Hvis nu det her fejlede Der var kun en som Jesus så, så hvad kan man sige, det er at sætte alt på et bræt og gøre det her. Og min overskrift øh, i dag den hedder En far, der elsker. Og nu har vi lige haft meningslejr, og overskriften der var øh, Faderen's Kærlighed. Øh. Hvad siger du? Nå. Og det kommer nok ikke som nogen overraskelse, men øh, den sidste tid, der er jeg blevet overøst. Øh, Uh, både i min anden dagt, uh, i uh, min, de prædikner, som jeg lytter til, når jeg dykker i Guds ord og så videre, og på lejren også. Det er jo måske lidt selvskyldigt for at jeg selv med til at bestemme temaet. Så er jeg blevet uh, overøst på det her med, at vi har en far i himlen, som elsker os. Og uh, han ikke bare elsker os. Han elsker os. <laughs> og nogle gange så mangler vi det der ekstra ord for at ligesom at, at beskrive de her ting her. Og øh, jeg ved, jeg siger det igen og igen, men jeg kan ikke blive træt af at sige det, og jeg håber, at det øh, fiser ind på løvstavlen en dag. Øh, om det er for mig selv, eller dem, der lytter, det ved jeg ikke. Men han elsker os, og det er på, og det er på trods af alting. Amen. Øh, vi har hørt det før, men synker det sådan rigtig ind nogensinde? Øh, men jeg, jeg har sådan år, i, i mit liv oplevet det her, nærmest lidt i bølger, det her med, at Gud han elsker mig. Og øh, han minder mig om, at jeg er elsket. Og i den sidste periode her, den har været over flere år, øh, der har jeg oplevet det på en, på en særlig måde, at, øh, at Gud han bare minder mig om, at jeg er elsket. Og at øh, de mennesker, der er rundt omkring mig, de er elsket. Og... Øh, når jeg så har bedt om og ligesom forsøgt at søge ned i noget andet, øh, så har jeg få, ligesom blevet ledt derhen til igen, hvor Gud han ligesom har mindet mig om det her med, at han elsker mig og han elsker mennesker. Øh, ordet elsker synes jeg tit øh, kan drukne i hverdagen øh, i øh, begrebet sex, i øh, tilfældigheder som at jeg elsker kage. Uh, og når jeg tænker på det her i forhold til sex, så har det noget at gøre med, at folk de uh, sidestiller det her med, at hvad kan man sige, når du elsker, så er ordet elske, uh, så får man den her tanke oven i os. Uh, og den her sætning, som uh, bliver sagt, når folk de gifter sig, så siger de sådan her til døden, jeg skiller. Uh, og der tænker jeg jo, at man elsker hinanden til døden, jeg skiller. Men det gælder kun i dag til der, hvor man ikke rigtig har lyst længere. Uh, Ordet elsker er kommet til på en eller anden måde at bære en begrænsning med sig. Den har en brist et eller andet sted. Og som jeg kender øh, min Gud i far himlen, så øh, så har det her det er ikke. Øh, hvad kan man sige, Han elsker ikke med begrænsning. Der er ingen brister eller noget som helst. Han elsker uanset hvad. Ordet elsker øh, hører uløseligt sammen med det her ord kærlighed, som hvis vi oplever det for Gud, så er det en konstant ubrydelig kraft. Når jeg bliver mindet om min fars kærlighed, at han elsker mig, så springer det alle rammer for den forståelse, jeg har, øh, som mennesker kan sige til mig øh, i forhold til, at de elsker mig. Lisbeth, på hun, øh, jeg spørger hende gang imellem, om hun stadigvæk elsker mig. Og øh, det plejer hun at sige ja til. Jeg har ikke oplevet, at hun har sagt nej endnu. Øh, og øh, det gør mig glad, når hun siger ja. <laughs> og øh, nogle gange også, især hvis jeg ved, at. Jeg måske har, har gjort et eller andet, eller ikke gjort et eller andet, som kunne få hende til at sige noget andet. Uh, men uh, indtil videre, så mener jeg, at jeg har kunnet spore i hendes stemme, at uh, hun elsker mig stadigvæk. Og uh, jeg er godt klar over, at det er et valg engang imellem. <laughs> jeg kender mig selv. Uh, men uh, det de gør mig glad og varm i på den gode måde. I kender godt det der, at man kan, man kan, blive, man kan blive varm ind i på den dårlige måde, hvis man er sur over noget. Men at blive glad og varm ind i, når der er noget, der er godt, der sker noget godt, det er værd at, hvad kan man sige, at holde på. Men der er noget helt særligt over. Der er en kraft, der er større i livet, når det virkelig går op for os, hvor højt elsket vi er fordi det giver os en eller anden form for status. Det kommer ikke an på, hvem vi er. Den her kærlighed, Gud elsker med. Det kommer ikke an på, om vi har præsteret godt eller dårligt. Det kommer ikke an på, om vi har rådet os ud i noget virkelig, noget, nogle, nogle dårlige ting. Og der er ingen, og der er ingen, der er her for en tilfældighed. Gud, han elsker et hvert individ, øh, som betræder den her jord, og også dem, som ikke kommer til at betræde den. Og øh, det er vigtigt, at vi, øh, at vi får den her oplevelse af, at vi ikke er her for en tilfældighed. Jeremias 1, 4-5, siger sådan her, Herren sagde til mig, længe før jeg dannede dig i din mors liv, havde jeg planer for dig. Før du blev født, udvalgte jeg dig til at Vær profet for folkeslagene. I Amplified står det sådan her, at jeg godkendte dig som mit udvalgte instrument, og før du blev født, indvidede jeg dig til mig selv som min egen. Og for at, at risikere at, at, at gentage mig selv, fra sidst der stod her, så Gud han fortryder aldrig sit kald. Og jeg har lovet, at jeg kommer til at sige det igen, og jeg kommer til at sige det igen. Gud han fortryder aldrig sit kald over noget som helst menneske, fordi at vi er unikke for ham. Og vi fatter det ikke altid. Og derfor er vi nødt til igen og igen at finde tilbage til det her med, at Gud han elsker os. Fordi det er nødt til at være vores grundvold i alle ting. Men i forhold til, at det her med, at ingen er har fået en tilfældighed, så vil jeg gerne dele et, et vidnesbyrd. Det er ikke mit eget, det var noget, jeg hørte for nylig i en prædiken, jeg hørte, og det var faktisk sådan noget, der lige. På jeg var ved at, lige ved at slukke, men så kom der lige en ind på scenen, og skulle lige dele et Og Det handler om to mennesker, som øh, mødes, en øh, tysk kvinde og en kubansk mand. Det er sådan historien begynder i hvert fald. Og de øh, jagter den amerikanske drøm, og øh, på et tidspunkt, der er det ikke øh, godkendt det her med, at en sort og en hvid kvinde mødes og, og lever sammen. Øh, så øh, efter noget tid, hvor de egentlig har levet i, i det skjulte, så manden her, han vælger at sige, nej, det her, jeg, har simpelthen, jeg, vil, jeg vil gerne have lov til at vise min kærlighed til min kone, og vise, at vi hører sammen udad til os. Så de øh, tager på en restaurant, og der øh, sidder så en mand, og han øh, giver ligesom udtryk for, at det er vist ikke helt i orden, det der. Og han, manden her, han føler sig så provokeret, så han, <laughs> det var noget af en voldsom beskrivelse, hans, han, beskrev, at han tog sin hånd tilbage til Kuba. Og så kom den op igennem Pennsylvanien og fik ekstra meget fart på ved Mississippi, og ramte ham her manden i fjæset <laughs> med en knytnæv, så han brækkede kæben. Det var bare for at beskrive, at uh, han er fået ind på låget. <laughs> Jeg synes bare, det var så en god beskrivelse. Uh. Undskyld, tilgiv mig. Uh, men uh, han kommer i fængsel for det her. Og uh, kvinden her, hun uh, står nu tilbage med um, syv børn alene, som 35 år. Hun bliver også fyret for sit arbejde, men uh, hun er en, et arbejds, uh, en arbejdshest, så hun uh, og elsker at arbejde. Uh, så uh, så det, hun får jobs og arbejder hele tiden. Hun bliver så uh, diagnosticeret med kraft ved lægen hvor en kraftshuls begynder at danne sig sådan inden bag ved det ene øje, og hun får at vide, at hvis øh, hun får fjernet halvdelen af ansigtet og lidt af hjernen også, så vil hun dø, og hendes børn vil blive alene. Kort fortalt, de mister alting, og øh, de her børn her, de øh, kommer til at leve sådan lidt på morfog. Og øh, tre af de her børn, de øh, tilslutter sig en bande, Øh, de er ikke særlig gamle på det her tidspunkt, som hedder Djævelens Engle. Og øh, en pige, som er den ældste i familien, hun er en 14-årig, hun står selv her, og der kommer en mand til hende og siger, men øh, din far han er en fængsel, din mor hun øh, dør nok snart af kræft, og dine brødre de er på en konstant, og de er ikke engang fyldt 14. Men du sidder på en guldmine. Og hun siger, hvad mener du? Du sidder på en guldmine. Og hun bliver introduceret til at tage hen på et hotel, hvor hun bliver lovet guld og grønne skove, og der bliver hun så øh, tæsket, sønder sammen og voldtaget, og bliver der indvidet til et liv som øh, prostitueret, altså en call girl. Og øh, som 16-årig, der bliver hun gravid. De har et udtryk, der hedder trick and turns, øh, hvor, hvad kan man sige, at når en person eller en kvinde bliver gravid, i sådan en forbindelse, så er det noget, som bare sker. Øh, og ham, der står her, han og for, fortæller det. Han siger, der er jo ingen, der vil have den slags baby, som er kommet til på den her måde. Ingen vil have en trick baby. En, som er kommet ud af et forhold, hvor der, hvor, hvor der ikke er nogen, der elsker hinanden, men den bare er bare kommet ud af, af, af sådan noget som af prostitution. Øh, Hennes alfons, han siger, at det her det er ikke godt for forretningen. Så du er nødt til at skælde af med det her barn. De giver hende tæsk. Barnet vil ikke dø. De smider hende ned ad trapperne. det vil, de vil ikke dø. De drikker hende fuld og giver hende stoffer. Det vil ikke dø. I gamle dage havde man sådan nogle metalbøjler øh, til at hænge tøj på. Det stak de op i hende for at se, om de kunne få det her barn aflevet. Men det vil stadigvæk ikke dø. Og øh, på grund af, at der ikke var, hvad kan man sige, hun havde ikke adgang til øh, medicin af nogen art og vitaminer osv., så, Øh, bliver det her barn øh, født for tidligt, øh, og det, sådan som beskrivelsen er, så bliver så hvad kan man sige mund og næse og øjne hænger ikke rigtig sammen. Jeg ved ikke lige om det var noget ganespil, eller hvad det var. Øh, så øh, og han bliver født øh, med mangel til indlæring, øh, kan ikke være social med nogen og alt muligt. Og, øh, som 10-årig, der er han klar til at tage sit eget liv. Man kan ikke finde ud af at afsikre pistolen. Han har trykket på aftrækkeren osv. Han øh, kan ikke lære noget i skolen. Han havner øh, i en eller anden øh, klasse. I et rum, hvor de bare kan lege med fingermaling og lege med stænger. Men Gud vil, at en kvinde, som tror på Jesus, kommer ind på den her skole. Hun siger, jeg vil have alle de værste. Dem, som ingen anden, der gider, have noget med at gøre. De skal være i min klasse. Og øh, hun øh, kommer til at snakke med ham her, jeg er faktisk ikke klar over hans navn. Øh, og han så siger, øh, jamen, i øh, han hans familie var de ateister. Så siger hun, jamen, det kan godt være, at I er ateister. Men nu skal jeg fortælle dig, og jeg skal vise dig, at dit navn, øh, der, du er beskrevet her i Bibelen, og hun tager Jeremias 1.4 frem og siger, længe før øh, jeg dannede dig i din mors liv, havde jeg planer for dig. Og det her det vendt op og ned på hans liv som en, en lille dreng. Og øh, til at starte med, så han kunne jo stadigvæk ikke læse og så videre, men han startede med at lære 2.000 skriftsteder uden ad. Han øh, plantede sin egen menighed, og som 28-årig, der har han tjent sin første 1 million dollars. Det lyder som sådan en, et eller andet. Men det siger noget om, uanset, og hun sagde også sådan her, uanset hvordan du er kommet til den her verden, hvordan din mor er blevet gravid, ingen er her for en tilfældighed. Og Gud, han kan komme ind og møde en hver lige nøjagtigt der, hvor vi er og i den situation vi er i. Øhm, din far, han i himlen, han elsker dig. Alligevel, så sker der ting og sager, som vi ikke forstår. Og vi fik det beskrevet udførligt på lejren her ved en hylgar også, der har været vant til at gå ud og bag for syge, der bliver helbredt i tusental. Men hans egen kone, som fejler nogle af de samme ting, der oplever de ikke de her mirakler her. Men oplever alligevel, at Gud er med dem. Vores natur, det er at vælge, hvad kan man sige, rationelt. Vælge sådan en naturlig vej, når vi er presset, når der er, hvad kan man sige, når tingene går skidt. Og så reagerer vi tit negativt. Fordi, at vi i vores natur, der strider vores kød imod vores ånd, og det er jo blevet kendt for os. Men så har vi mulighed for at handle ud fra det. For nylig i vores andragsbog var der sådan et stykke her. Jeg, vil, jeg ved, at jeg har læst fra den før, men jeg vil lige gøre det igen her. Der står der, at når mange ting synes at gå galt, det er skrevet som at Jesus han taler til os. Når mange ting synes at gå galt, så stol på mig. Når dit liv føles mere og mere ude af balance, så tak mig. Det er en overnaturlig reaktion, som kan løfte dig op over dine omstændigheder. Hvis du gør, hvad der falder dig naturligt over vanskelighederne, kan du blive offer for negativisme. Selv nogle få beklagelser kan sætte dig på en nedadgående sti ved at formørke dit perspektiv og din tankegang. Når den negative holdning får kontrol over dig, strømmer beklagelserne hurtigere og hurtigere fra din mund. Hver af dem fører dig længere ned af den glatte sti. Jo længere ned du går, jo hurtigere glider du men det er stadig muligt at bremse. Råb til mig, væsk mit navn. Bekræft din tillid til mig, uanset hvad du føler. Tak mig for alt, selvom det føles unaturligt, dog irrationelt. Gradvist vil du begynde at gå opad, indtil du igen har fast grund under fødderne. Når du er tilbage, hvor du begyndte, kan du se din omstændighed fra et ydmygt perspektiv. Hvis du så denne gang vælger den overnaturlige reaktion i stedet for den naturlige, og du stoler på mig og takker mig, vil du opleve min ufattelige fred. Der skal ikke så meget til at, hvad kan man sige, at leve i det overnaturlige. Det er at gå imod det, som man kan sige er det naturlige. Og det naturlige for os mennesker, jeg kan kun tale for mig selv, men jeg kender nogen af jer, og ved, at når man trykker på tuben, så kommer der noget ud. Men vi er faktisk i stand til selv at bestemme, jeg ved ikke, om vi selv kan bestemme, hvad der kommer ud af tuben, men vi kan bestemme med vores ord, hvordan vi vil reagere på, på det, som uh, kommer uh, på vores vej af ting, som ikke er særlig rare. Jeg vil gerne læse et uh, lidt længere stykke fra F 5, 1-20. Da I nu er Guds elskede børn, så lad ham være jeres forbillede i alle ting. Og det her er selvfølgelig med tanke på, på det her, vi lige har læst her. Elsk hinanden, ligesom Kristus elskede os. Han gav jo afkald på sit liv for vores skyld og bragte sig selv som et livligt, duftende offer til Gud. Seksuel, synd, umoralske handlinger eller griskhed må ikke forekomme hos jer, for det hører ikke hjemme blandt Guds folk. Ustandstændig snak, tåbeligheder og ondskabsfuld ironi passer sig heller ikke. For kristne, brug i stedet munden til at takke Gud. I kan være sikre på én ting. Folk, der lever i seksuel synd eller anden umoral eller griske personer, vil ikke få del i kristi og Guds rige. Griskhed er nemlig en form for afgudstyrkelse. Lad jer ikke bedrage med tomme løfter om, at der ikke sker noget ved det, for gudsdom vil ramme dem, der lever i oprør mod ham og gøre sådanne ting. Derfor må I ikke gøre fælles sag med den slags mennesker. Før i tiden spredte i mørket omkring jer, men nu spreder I lyset fra Herren. I skal leve som lysets børn, for Guds lys giver sig udslag i godhed, retfærdighed og sandhed. I skal gøre det, der glæder Herren. Hold jer fra lyssky foretagende, som intet godt fører med sig. Afslør dem heller. Man vil jo skamme sig over bare at nævne, hvad visse folk laver i det skjulte. Men når alle disse ting kommer frem i lyset, afsløres deres sande natur. For det er lyset, der gør, at man kan se tingene, som de, virkelighed, som de i virkeligheden er. Derfor siger vi, vågn op, du som går rundt i søvne, rejs dig op fra det åndelige døde, så vil Kristus blive dit lys. Derfor må I nøje overveje, hvad det er, I gør. Opfør jer ikke som de uvise, men lev klogt og besindigt. Udnyt enhver chance for at gøre det gode, for I lever i en ond verden. Vær derfor ikke tankeløse, men prøv at forstå, hvad der til enhver tid er Herrens vilje. Drik ikke fulde, for det får jeg bare til at skære ud. Nej, lad jeg fylde heligånden, så I opmunter hinanden med lovsange, salmer og åndelige sange. Og lovsang herren af jeres hjerter. Og sig altid tak til Gud Faderen for alt, hvad I har fået gennem vores Herre Jesus Kristus. Det lyder ret enkelt, og det er det også. Tid ofte så kan vi være der, hvor vi leder efter en kur eller en formel til hvordan vi lige kan komme ud af en hel masse ting. Og det skal helst være i et nu. Men min erfaring, og som jeg kan forstå de fleste andres erfaring, så er livet en lang proces. Dem, som skriver de her bøger, og fortæller vidnesbyrden om, om de her ting, som bare lige sker sådan der. Det, det sker, ja. Men langt de fleste mennesker oplever det her med at gå igennem ting. Øh, men at det, når de er der, hvor de stoler på, at Gud han griber ind, så kommer de ud på den anden ende, ud i den anden ende. På lejren, der havde vi besøg af Jørgen Hylgaard, og han nævnte et par gange øh, nogle ting, som øh, jeg har mærke i. Han nævnte mange ting, men der er to, som jeg lige vil tage med her. At Gud han har givet os nogle forskellige ting, nogle gaver. Og hvis vi tænker på det her med, at at Gud, han elsker os, og, og vi ligesom kan fange det her med, at han, øh, han elsker os ud over alle grænser, så har vi også en forpligtelse og et ansvar for at give det her videre. Øh, og hvordan kan, man, hvordan kan man gøre det? Det kan man gøre ved at forsøge <laughs> at se ind bag ved alt det der, som øh, kan, kan virke som en, som en hindring. Øh, vi kan gøre det ved at bede Gud om at vise os øh, hvad det er, han elsker ved den her person, vi står overfor. Så sagde han en anden ting, det her med, at frugterne er vigtigere end gaverne. Vi, øh, vi længes efter at få lov til at se Guds kraft i funktion. Og vi længes efter at få lov til at se de åndelige nådegaver. Øh, folk bliver helbredt for de syge, og at uh, de profetiske ord og de strømmer, og at uh, vi får lov til at se, uh, hvad kan man sige, kunskapsord og visdomsord, og alle de her forskellige ting og sager. Uh, og det gør jeg også, og jeg har set nogle af de her ting her. Uh, men frugterne i vores liv er vigtigere end de her gaver. Og jeg vil gerne uh, understrege, det. jeg havde en snak med, med Jørgen efterfølgende, hvor jeg spurgte lidt ind til nogle af de ting, som han havde sagt. Uh, og i forbindelse med det her med, at frugterne er vigtigere end gaverne, så tog han Matteus kapitel 7, vers 15-23 til frem. Det er noget, som jeg har læst af til. Um, jeg skal indrømme, den har måske ikke altid sunket helt ind. Så jeg har ligesom læst og sprunget videre og tænkt, at Gud han viser mig det nok en dag. <laughs> uh, og jeg tror, han har vist mig noget af det nu her, uh, hvad det her det står for. Matteus 7, til 23. Øh. Nej, vi, vi, tager ikke for vers 15 af, det er der en grund til. Nå, det er fordi, jeg læser kapitel 5, jeg beklager. Så kan jeg godt forstå, at det ikke lige hænger sammen. Matteus 7, 15-23. Er klar? Vogt jer for de falske profeter. De kommer forklædt som uskyldige får, men er i virkeligheden glupske ulve. Bedøm dem ud fra resultatet af deres handlinger, ligesom man bedømmer et træ ud fra dets frugter. Der var også ikke vindruer på en tjørnebusk, og man finder ikke finer på en tissel. Det er altid sådan, at et godt træ bærer god frugt, og et dårligt træ bærer dårlig frugt. Et godt træ kan ikke bære dårlig frugt, og et dårligt træ kan ikke bære god frugt. En, et hvert frugttræ, der ikke bærer god frugt, bliver hugget om og brændt. Altså skal I bedømme dem ud fra deres frugter. Og så kommer øh, det, der er interessant her. Det er ikke alle, der omtaler mig som herre, der kommer ind i Guds rige. Men kun dem, der gør min himmelske fars vilje. På dommens dag vil mange prøve at forsvare deres handlinger. Herre, herre, er det da ikke i dit navn, vi har profeteret? Er det ikke i dit navn, vi har uddrevet under og under? Er det ikke i dit navn, vi har gjort under? Men jeg vil svare, jeg har aldrig kendt jer. Gå jeg vej i, som handler ondt. Jeg er 100% for <laughs> at se mirakler. Jeg har set mirakler. Og jeg forventer at se mange flere. Og jeg er mere end 100%, det kan man ikke være, men alligevel ind, altså for det her at få lov til at se åndens gaver i funktion. Men jeg oplever bare mere og mere af det her med, at vi er nødt til at få det her helt på plads med, at vi har en far i himlen, som elsker os. Og at det, det er det grundlag, vi ligesom må stå på til alle tider. At vi har en far i himlen, som elsker os. Paulus han siger sådan her, at størst af alt er kærligheden, det taler han om i kærlighedskapitlet. Og efter han har beskrevet de åndelige nådegaver, så siger han det her med at huske, at det skal gøres i kærlighed. Og er vi der, hvor vi opdager, at det her det handler mere om, om mig, Altså jeg husker, da jeg var yngre, altså jeg længtes efter at kunne få lov til at være en af dem, der kunne gå op og ligesom at sige Jesu navn, så siger Herren og læg hænderne på de syge og arme og ben vokser ud og sådan nogle ting, ikke også? Og det er jo fint. Men vi er nødt til at, at skal gøre det ud fra den her opfattelse af og bevidsthed om, at Gud han elsker os. Og han elsker dem, som vi står overfor. Hvis vi lægger mærke til Jesus, når han stod over for mennesker, der var syge, så plejede han gerne at spørge dem, hvad, hvad kan jeg gøre for dig? Selvom man kan sige, at det var ret tydeligt. <laughs> um, hvis vi gør det for vores eget eller for Sjoves skyld, så er vi nødt til at søge tilbage dertil, til, hvor vi bliver mindet om hans kærlighed. Og så bed om den her noget til at se. Uh, uh, nej, noget til at kunne elske andre med den samme kærlighed, som han har til mennesker. Og tro mig, <laughs> dine øjne og dit hjerte, det vil se noget i andre, som øh, du slet ikke havde forestillet dig. Øh, som du ikke ville være i stand til at se, hvis ikke at Gud han havde rørt ved dig øh, så vil du kunne se ind forbi de her dårlige ting. De her ting, som ikke fungerer i et menneskes liv. Nogle gange er det jo ret åbenlyst. Nogle gange så kan vi jo se, at mennesker har en sygdom eller en ledelse, hvor man tænker, at de kan jo aldrig rigtig komme til at gøre noget, for det her det er jo kronisk. Men når det er med Gud, så er det helt anderledes. Øhm, jeg har <coughs>, den her overbevisning og erfaring, at jo mere du er fyldt af og bevidst om og overøst af hans kærlighed til dig, så, øh, så vil dine personlige udfordringer, og der hvor du siger, at det her det er gentagende ting i mit liv, hvor jeg øh, for eksempel, øh, hvad kan man sige, synd jeg kæmper med, så er de her ting de er ikke nær så dragende længere. Fordi du får et nyt perspektiv. Du kæmper ikke mod en søn. Jesus han har sejret. Han har besejret vores søn. Han har betalt for det. Men alligevel så slås vi med de her ting her. Og jeg kan godt forstå det. Jeg har selv været der. Jeg er det stadigvæk ikke. Jeg er på ingen måde perfekt. Men når, når, når det lykkes mig at se hen på Jesus. Og være der og opleve at Gud han elsker mig. Mere end noget andet. Så de her ting, som jeg kæmper med, som jeg en gang slås med, det er, jeg kan, jeg kan virkelig mærke, at det her, det er en kamp, som Jesus han har vundet. Jeg, jeg, kan, jeg, kan, gå forbi det her, uden at falde i, fordi at, jeg har fået et helt nyt fokus. Jeg behøver ikke at slås med de her ting her. Det, du som, det som du har før har kæmpet så hårdt med det vil blive små ting det vil blive uinteressant og jeg tænker på hvordan skulle øh, sådan en som Moses eller David eller Paulus som har slået mennesker ihjel, øh, sikkert fordi at de øh, tænkte godt øh, om det eller øh, for nogen fordi at, at de blev vrede. men alligevel her, derefter så bruger Gud dem mægtigt hvordan øh, jeg tænker hvordan kan man øh, Hvordan kan man komme videre fra det? Det kan man jo kun, når, når Gud han gør noget. Og i dag, der er jo også masser af vidnesbyrd om bandemedlemmer og mennesker, som har gjort øh, frygtelige ting, som Gud han går ind og bruger fantastisk øh, til, øh, til at møde mennesker øh, med hans kærlighed. Øh. Men vi ved selv, at hvis vi er plaget af fortidens synd, eller sønder i det hele taget, og har dårlig samvittighed, så har vi svært ved at fungere. Det er jeg i hvert fald. Men hvis vi vil over, lade os overvælde af det her, at Gud han elskede nemlig mig så højt, at han gav sin eneste søn, for at hvis jeg tror på ham, så skal jeg ikke gå fortabt, men så skal jeg få det evige liv. Gud han sendte ikke sin søn til verden for at dømme mig, men for at jeg igennem ham kunne opleve frelse. fra himlen her. Vi takker dig, fordi din kærlighed her til os her, den er, den, den giver du bare til os. Og her beder jeg om, at, at du vil overøse os med det her. Lad det strømme ind over os her, at du bare elsker os her, mere end noget andet her. Vi takker dig her for, at du har sendet din søn her, og han betalte her for vores søn her. Herre, vi øh, ved her, at vi er ting, vi må omvende os fra, herre. Men tak her, at du elsker os, her. Mere end noget andet, her. Og tak her, at den kærlighed, du elsker os med, her, den giver du os også at elske andre med, her. Og tak, her, du er af her også. Uh, lad os få lov til at stå her på en grundvold her, som er sund og stærk her, når vi går ud her og uh, lægger mennesker uh, hænderne på de syge her, så de bliver helbredt her. Og her, at vi også ser her, at dæmoner her fra ud her, så mennesker her kommer i frihed her. Far, vi bare priser dig her, fordi at du også den her formiddag her, bare lad det, vil lade det synke ind her. Lad det ikke blive et, når ja, du elsker os her, men lad overmand os, Herre, øh, overøs os, Herre, os. I Jesu navn, her. Amen.